Velkommen til Lindabs webshop. Vi har opdateret vores populære webshop med nye features og forbedret brugervenligheden. Det sparer dig tid i din dagligdag, og det er vigtigt for os. Her kan du nemt bestille vores produkter, når som helst og hvor som helst. Lad os vise dig nogle af de vigtigste forbedringer. Med den nye, let tilgængelige søgefunktion kan du søge efter forskellige produkter og filtrere dine søgninger, uanset hvor du er på siden. Ved hjælp af den effektive søgefunktion kan du udvide dine søgninger til de mest relevante produkter, tidligere købemønstre og statistik. Dine seneste søgninger gemmes, så du nemt kan få adgang til dine favoritter næste gang du besøger webshoppen. Når du har fundet et produkt, kan du få mere information med et enkelt klik. Ved at klikke på produktet, åbner du et vindue med mere detaljerede oplysninger. Når du har fundet det, du søger, kan du nemt lukke infovinduet og vende tilbage til produktoversigten. Du kommer fra A til B med færre klik og kan foretage mere nøjagtige søgninger. Desuden kan du nemt få adgang til en oversigt over fakturaer, ordrehistorik og følgesedler og se, hvornår varerne bliver leveret, og nemt downloade billeder og dokumentation. Gå ind på lindabwebshop.dk og se dig omkring, eller bestil login med det samme, så er du godt på vej til en enklere hverdag. God fornøjelse.